Og det er fra yderbanen. Det er selvfølgelig hård kamp hernede. Marta Traoré. Mette Gravsgaard. Ligner en sejr til Mette Gravsgaard fra Hvide Sande KFUM. Hun løb også fremragende i går. På 100 meter. Tæt opløb her med Mette Gravsgaard og Marta Traoré. Lyse er fra Hvide Sande, og den lidt mørkere er fra Sparta København. Og vi skal endnu en gang. Det var så dagens hurtigste tid, vi fik i dette heat. 25:37. Ny personrekord til Mette Gravsgaard. Rigtig godt løbet. Mette Gravsgaard Hvide Sande sætter personrekord her i 4. heat. Og har den bedste tid inden finalen. Men der er ingen grund til at få nerve af det. 25:40 til Marta Traoré, og det er selvfølgelig også klar til finalen. Og lige om lidt, så har vi de 6 finaledeltagere, og finalen der løbes jo klokken 16:10. Det løber næsten.